Dagens bibelord fortæller os, at du og jeg ikke behøver at være bange, når Gud viser sig for os. Han ønsker os det bedste. Lad os læse fra beretningen om Gideon i Dommerbogen kapitel 6, og vi læser vers 24. Der byggede i Gideon et alter for Herren og kaldte det Herren af fred. Det står den dag i dag i Abisritternes Ofra. Og det sidste betyder ikke så meget for os. Men når Gideon byggede et alter, var det for at tilbede Gud. Han tilbad som en reaktion, som respons på noget af det, Gud allerede havde gjort. Og han gav dette alter et særligt navn med reference til det, han havde oplevet. Gud havde vist sig for ham. Der står, at det var Herrens engel, og Herrens engel er ofte i det gamle testamente et udtryk for Gud selv. Da det gik op for Gideon, at det var Gud selv, så blev han bange. Det kan vi læse om i vers 22, hvor der står, så forstod Gideon, at det var Herrens engel, og han sagde, ak Gud herre, nu har jeg set Herrens engel ansigt til ansigt, og forståelsen var, at når det skete, så var man dødens offer. Men Herren sagde til ham, fred vær med dig, vær ikke bange, du skal ikke dø. Og det sagde han ikke for som slange i Edens have at sige, du skal aldrig dø, vi skal alle dø. Men i denne bestemte situation var det for at give ham fred. Fred for hans angst, for hans frygt, for hans misforståelse. For Gud er naturligvis på en gang mægtig, og at se ham i al sin magt vil ikke være let for dødelige mennesker, men når Gud kommer til os, er det først og fremmest for, at vi skal finde fred med ham. Ikke for, at vi skal være bange, men for, at vi skal ære og elske og tilbede ham. Og det er naturligt derfor, det Gideon gør. Han bygger et alter, han kalder det Herren er fred. Shalom. Shalom er den hilsen, som englen eller Gud selv har givet til Gideon. Fred være med dig. Altså ønsket om det bedste for den, som Gud besøger. Og sådan er han stadig, når han kommer til dig og mig i ordet, i oplevelser i livet, så ønsker han os det bedste. Lad os takke og tilbede. Far i himlen, tak fordi du kommer til os med ønsket om fred, fordi du vil det bedste for os. Hjælp os til at tro det, så vi åbner vores øjne, vores sind for dig, når du kommer. I Jesu navn. Amen.